Hallo alle sammen og velkommen til. Så får vi lige en update på, hvad der er sket her det sidste stykke tid. Der skal ske noget spændende i dag i forhold til min Pokémon Go. Daniel, han har fået upgradet, så han har fået den der Waymar, er blevet til en Wailord. Det er lige sket her i mandags. Og nu vil jeg her, det er mandag nu, og I ser den her onsdag, så vil jeg lige gennemgå nogle af de ting, som jeg har, der er spændende og skal opdatere. Og så lidt senere i videoen, der kommer en jagt fra et party, vi havde sammen med dem. Så kan I også se, hvordan det foregår. Men der var nogen, der spurgte sådan ind til forskellige spørgsmål, og I skal bare stille dem nede i bunden. Nu vil jeg lige starte med at fange den her Waymar. Her, se om det kan lade sig gøre. Det gælder om at få en masse candy. Samle en masse candy ind. Sådan så man kan bruge dem til at opgradere sin power-up sine forskellige Pokémons. Og som I kan se her, så har jeg 423 candy, det vil sige, at jeg har faktisk mulighed for at opgradere min Waymar. Men jeg mener ikke, at jeg har en, der er så god endnu. Så den her, den rører bare i skraldespanden. Men hvis vi går ind og kigger på mine Pokémons, så kan I se, der er jo selvfølgelig mange af jer, der er ude og fange Gyarados og sådan noget der. Jeg har fanget nogle, der er ret høje. Jeg har bare lige givet dem sådan lidt forskellige. Jeg har mit eget system, der sådan ligesom vurderer, hvor dygtige de er, eller hvor gode de er. Og så selvfølgelig de høje CP, dem bruger jeg sådan, så jeg kan smide dem lidt i nogle gyms, eller lægge dem på nogle power spots, og hvad nu ellers det er, man kan lægge dem. Lad os gå ind og kigge her, hvad der kan evolves her. Can evolve. Så tænker jeg lige, den første vi starter med, det er min Wartortle. Som I kan se, så har jeg 132 candies, og det gør selvfølgelig, at jeg kan evolve den. Og hvad må den bliver til? Jer, der er godt og klar over det, I ved jo selvfølgelig godt, at det bliver til en Blastoise. Og den her, den har selvfølgelig hat på, og jer, der så det forrige afsnit, hvor jeg opgraderede min Charmander, så kan I nok huske, at den havde også sådan en funky lille hat på her. Så nu vil jeg gå ind og ændre navn på den, fordi nu er det selvfølgelig blevet til en Blastoise. Blastoise. Sådan der. Og den er selvfølgelig inde under guldstjerne, den er inde under mit A-team. Og det er sådan, det skal være. Så nu er det egentlig bare at få fat i en masse Squirtle Candy og Squirtle Candy XL. Og så er det egentlig bare langsomt at få den op. Og hvis man går ind og trykker på den, og så lige trykker på minus, så kan man se, at jeg kan få den helt op, hvis jeg kører cirka 500.000 dust, 268 candy og 256 XL candy. Så det er, hvad det kræver, hvis jeg skal have den helt op max. Men det var i hvert fald den ene af dem, jeg synes, der kunne være lidt spændende at kigge på i dag. Så fangede jeg den her den anden dag, en Shiny Psyduck, kun lige under 60 stjerner. Det er den højeste 2 stjerner, man nok kan få. Den kan selvfølgelig også evolve. Det gider jeg ikke lige nu. Jeg synes, det kunne være sjovt at fange en Psyduck mere, så man både har en Psyduck og så en Golduck, når man har evolvet dem, som er shiny. Så det er det. Jeg mangler stadigvæk på jagt efter en Electrike og en Slowpoke, som I kan se ude i venstre side. Jeg har Waymar, som kan opgraderes. Jeg har en 96'er. Og jeg tror faktisk, jeg vil gå ind og søge, fordi hvis jeg nu har en ekstra liggende, det har jeg ikke. Så jeg tror, jeg tager med Waymar, og det var den Daniel også evolvede. Det gjorde han mandag morgen, da vi gik til skole, og vi lige ude og gå en rute. Så kan I se her, den evolver, og så bliver det til en Wailord. Jeg så lige en på Pokémon Go Danmark Facebook-side. Han har fanget en, der vejede næsten 600 kilo. Så det var en ret stor bøffedreng, der var blevet fanget der. Så en Wailord der. Bum, ind i Pokédex'et med den. Og så kigger vi lige videre i, hvad jeg har, der kan evolves. Jeg har en lidt spændende en, der kommer her senere. Og den skal selvfølgelig også ind og navngives. Sådan der, og ja, det kan godt være, der er 2 eller sådan noget der, men jo mindre jeg skriver, jo mere plads er der også til de tal, jeg gerne vil have stående, eller hvis der skal stå XXL til den mappe og sådan noget der. Så derfor er det sådan, det er. Yes, så går vi videre i butikken.
Jeg er begyndt at samle Scatterbox, når I sender gaver til mig, eller til Daniel. Jeg forsøger også at få ham med på den vogn der. Men Scatterbox er jeg begyndt at samle på, fordi det fik jeg at vide, at han er også med i det party, der kommer lidt senere. Det er en af Daniels klassekammerater, hendes far, er også meget inde i det her. Og han har selvfølgelig... anbefalet, at man kan samle alle de her forskellige farvesommerfugle. Men som I kan se, så kommer vi til det. I kan se, at jeg har nogle forskellige Magikarp, og jeg har selvfølgelig denne lille børve her. Kan I se det? Bum, bum, bum. En hundo, og det så jeg selvfølgelig fra sidste video. Og planen det er selvfølgelig, at når man har 1001 candy, så er det jo den 1001 night. Så derfor skal vi selvfølgelig have evolvet den op, så den kan blive en ordentlig bøf. Den her Gyarados, som det bliver til. Og så får vi nemlig en 100% Gyarados, og det er selvfølgelig også en, det er en Dynamax. Nu kan lige se her, når den lige bliver smækket op. Sådan der. Det er en Dynamax, så nu har jeg en rimelig solid Dynamax, der kan kæmpe der. Og selvfølgelig også i forhold til, når det kommer til raids, så har jeg også en rimelig solid en der. Og jeg begynder at samle DOS sammen, så jeg kan køre nogle af de ret store op. Nu kan vi prøve at se her, hvis vi kører den baglands der, så skal jeg bruge 256 XL Candy. Det er altså ikke bare sådan nogle, der lige kommer flyvende. Men det er i hvert fald planen, at den skal køres godt op, når det er. Så den ligger også inde i A-Team. Så har jeg selvfølgelig også en anden Magikarp. Den tænker jeg også, jeg vil opgradere. Det er en 96'er, så den er heller ikke helt ringe. Nu har jeg jo så meget candy i forvejen, så jeg kan godt evolve en ny af de her Gyarados. Så vi kører en Magikarp mere, og så har jeg 2 rigtig solide Gyarados op, som er 3-stjernet. Og en 3-stjernet her, og så selvfølgelig den 4-stjernet før. Så sådan er det. Men jeg bruger det pointsystem, der kører lidt efter form for procenter, sådan så jeg netop kan se og selv holde styr på, hvad er egentlig godt og så videre. Men de kommer lige ind i bøffen her. Gyarados. OK. Bum, den ligger i Dynamax. Vi kan også godt smide den ind i A-Team. Og som I kan se, så har jeg også en Scatterball Collection. Jeg har Evolutions. Og så har jeg XX'er, det vil sige, det er dem, der er ekstra small eller ekstra large, så man kan proppe ind i de der power spots, når der er showcase og så videre. Daniel, han fik udviklet ind til en Umbreon her den anden dag også. Det var egentlig meget cool. Og der brugte han sådan et specielt kodeord, der hed Tamao. Det kan man kun gøre én gang. Så skriver man, så fjerner man Eevee, skriver Tamao, så går man 10 km med den, og så udvikler man den sent om aftenen. Og det kan man kun gøre én gang. Det kan man også godt gøre ved Sylveon, Espeon og sådan noget der, men så kan du ikke gøre det, hvis du gerne vil have en Umbreon. Så Daniel han valgte en Umbreon. Så det har han faktisk fået. Tænker vi lige kan få den vist frem til en af de fremtidige videoer også, når det er. Done. Så har vi 2 Gyarados. Kører lige ud her. Kører ind i butikken der. Og så kan vi lige køre ned. De skulle næsten ligge side om side, gør de ikke det? Lidt længere nede. Der ligger de. Bum bum. 1937, 1918, og de skal selvfølgelig bare smækkes op. Derudover så har jeg selvfølgelig fået fat i en Giratina, også en top 2-stjernet. Jeg har ikke purified den endnu. Jeg synes, det er sindssygt, at jeg skal bruge 20 candies på det. Hvad har jeg fået mere? Jo, så har jeg fået den her Ghost her, Cofagrigus. Og så har jeg fået... Jeg mangler stadig ikke en Snorlax. Min Zygarde, hvis I kan se her, 50 cells, jeg er på 41, så jeg går ud fra, at i næste uge, onsdag næste uge, der forventer jeg, at jeg kan få opgraderet den her, og det skal jeg nok gøre sammen med jer. Så I kan se, hvordan min hund den kommer til 50%. Så det bliver lidt fedt. Så den kommer jeg til at gemme til jer i næste uge. Så det kan I godt glæde jer til. Yes. Men ellers så kører vi derop af. Jeg fangede endelig en Lunala. Det gjorde jeg i går. Det fik jeg ikke filmet af kamera med, men der var jeg ude sammen med Daniel og hans kammerat. Og der var vi med til et raid inde i Aalborg, og det lykkedes så endelig at fange den. Jeg har været med til 2 andre raids, hvor den slap fra mig. Og det har I garanteret også prøvet. Så sådan er det. Men jeg synes, jeg er ved at have et rimelig solidt. Jeg forsøger at arbejde dem op i 3000, og så stille og roligt tage det derfra. Men jeg mangler lidt candy til nogle af de helt store. Hvis vi kører ned her, jeg kæmper jo også de der battle under 1500.
Der synes jeg også, at jeg har et rimelig godt, solidt team. Det eneste, jeg mangler dernede, det er jo bare, at jeg får nogle stjerner på. Og det har jeg bare ikke særlig meget, fordi dem, der ikke er tal på, for eksempel Victreeble eller Crocolore, der kan I se, der er ikke kommet tal på. Det er fordi, det er nogle rigtig dårlige, de har ikke stjerner, eller så har de kun én. Men jeg synes, jeg har fået sat et rimelig godt team sammen. Jeg har min Stunfisk, 92 Galarian, og så har jeg den her Samurott 94, så har jeg Doublade og Skammory. Så jeg har sådan en okay team der, og så har jeg selvfølgelig også Victreeble, der kan gå ind og bytte der. Så sådan det. Jeg mangler også en Machop. Den skal jo byttes, så jeg kan få en Machamp. Så det er Daniel i gang med at samle sammen til mig, og så forsøger vi at få fat i en Trinket, så vi kan bytte den vej igennem. Men det var egentlig sådan lige det korte af det. I kan prøve at se mine tags her. Dynamos, der har jeg fået samlet sammen her selvfølgelig. Der er en Vaporeon, en Jolteon, og så har jeg også en Flareon, men den er almindelig, ikke en Dynamax. Og så kører vi ellers bare på og høste der også, når vi er ude. Men det er egentlig det. Evolutions, skulle I lige se dem. Jeg har 2 Jolteon, 3 Jolteon og en Vaporeon og Flareon. Så det er det. Jeg vil gerne have alle Evolutions, det synes jeg kunne være lidt fedt. Så det er min sådan mål nu i hvert fald. Shinies, hvis I lige skal nå at se det. Jeg har ikke fået samlet så mange. Jeg har ikke været den selveste i at få Shinies. Jeg snakker med en af Daniels kammerater. Han er, jeg ved ikke, han er 20-30 stykker eller sådan noget lignende. Det er jo bladet nok. Jeg har kun 2 Shinies. Jeg har min Psyduck, så har jeg min Cleffa. Kig med i videoen. Nu kommer vores party attack rundt omkring her i vores by. Hej alle sammen, så er vi sgu i gang med lidt Pokémon Go her. Vi skal i gang med et lille raid. Jeg har hjælp her til at slå en Psyduck på 3000. Det bliver simpelthen så umuligt, er vi næsten sikre på. Så er I klar derovre? I er klar, det er godt. Så hopper jeg også lige ind her. Så må vi se, om vi kan slå den her vilde Psyduck på 3000. Fik faktisk en Lanulu her i dag. Den har jeg gået glip af 2 gange, hvor den ikke ville fanges. Så må ikke det kan lade sig gøre med en 3000 Psyduck. Det tænker jeg nu nok, det kan. Skal vi bare trykke ready? Okay, så ready er vi den. Og så gennemsmadrer vi den her Psyduck her. Så, men håber I nyder vores content. Husk at gå ned og like og subscribe. Der kommer en lidt længere video her med der forklaringer på ting og sager. Så sæt jer tilbage, læn jer tilbage og nyd videoen. Vi skal lidt på jagt her i byen igen i dag. Men mens vi lige kæmper her, som I kan se, som er overstået ret hurtigt, så var vi inde i Aalborg, og der fandt jeg en Lanulu, som I vil kunne se senere i videoen. Og bingo, så døde Psyduck. Så må vi se, det må være en med badering eller sådan noget lignende, vi får her. Men nu må vi se, om vi så også kan fange den. Det er jo en svær en, en Psyduck der. Så det er det. Nej, kameraet der. Yes. Jeg er the hardest hitter. Det er fordi jeg er så sej. 19 bolde for at fange Psyduck, det må jeg nok sige. Det er godt nok meget. Og når man så skal fange Lanulu, så får man 10 og 12. Det er godt nok ikke meget. Sluppet fra mig 2 gange. Se, en fin lille badering. Og så får vi lige hunden til at hjælpe. Sådan der. Og så burde det være overstået med den her Psyduck her. Yes sir. Så krydser vi fingre for, at det er en Hundo. Som I nok så i seneste video, så fik vi jo en Hundo. Yes. Praise. Bingo. 2 stjerner. Den gemmer vi, fordi den har en badering. Det skulle ikke have derfor. Vi kalder den sgu 88. Det er bare lige, det er mit eget system sådan, for at holde styr på, hvor gode de er. Men det er en badering, så den er fin nok. Super. Sådan der. Men det var simpelthen den der. Og så kører vi videre på derudad. Jeg har ikke fået noget nu. Nå, så er det ikke, så er det sgu tid til et gym her. Så må vi se, om vi kan gå sammen om at slå et gym. Kommer I over og slå et gym, eller hvad, unger? Ja. Er du klar, Jo? 2 kunder. Yes. Så battler vi lige her, så vi kan slå dem. Er du klar, Signe? Ja, det skal være lidt. Er det Daniel snakker her med mor? Ja. Så om vi kan slå dem. Det er lidt stort gym det her. Det er her i Nørhallene, der er det jo sådan noget 1500-2500 gyms. Så må vi se, om det kan lade sig gøre. Der var en fugl. Dragonite. Dragonite. Jeg håber, I nyder content derude.
Husk at gerne gå ned og kommentere, like og subscribe i forhold til, i hvert fald kommentarer, hvis I har nogle gode idéer, eller hvis I ved, hvor der er nogle gode rates og noget. Jeg ved godt, der er inde i Kildeparken, man kommer derind i Aalborg, og så give den gas derinde. Det skal vi også have prøvet på et tidspunkt, mig og Daniel. Så sådan er det. Men det ser ud som om, det kører okay indtil videre. Lige få udryddet dem her, og så få sat gul ind. Gul er den rigtige farve. Er det ikke også rigtigt derude? Det er rigtigt. Husk W nede i kommentarfeltet, hvis gul er den rigtige farve. Ikke også? Vi ved godt, at alle jer, der siger eller I har de forkerte farver. Så det er det. Hvad mangler vi? En lille vandmand der. Er du på, Daniel? Ja. Så tager vi lige en lille vandhund her, og så får vi ødelagt det med vores tyr. Så tager vi lige vores, den der. Skifter ud med vores Arcanine. Sådan der. Skal lige ind og vælge den igen, ikke? Er vi på vejen igen alle sammen? Ja. Sådan, mangler kun Gyarados, og så den der, hvad hedder den? Jeg har også fået upgrade til Gardevoir. Så kører vi på her. Hold da op. Farvel og tak til dig, min ven. Ja, jeg er jo Lucario. Er du Lucario? Nej, jeg er Cario. Nå, du carried det hele. Hold da op, som du kan. Hvad sagde du har fået opgraderet nu? Til Gardevoir. På hvad for en? Hvad er det? Den hedder vist Kirlia først. Ej, den hedder faktisk Ralts til at starte med, og så bliver den til Kirlia. Hvad med dig, Daniel? Kører det på derovre? Ja. Yes, så skal vi have placeret nogen derinde. Det er fordi, jeg carrier det hele. Nå, er det dig, der styrer det hele? Jeg brugte kun én på. Nå, du brugte kun én. Det må være fordi, du har fået alle de der stærke, jeg ikke kunne fange til at starte med, jo. Det må jo næsten være, jo. Snorlax. Hvad skal vi proppe ind her? Hvad skal vi proppe ind? Vi har en bjørn inde. Skal vi proppe den der ind? Den bruger jeg sgu ikke så tit. Så rører der Manitan Fire ind. Sådan det. Super, men sådan klarede vi skulle lige gym. Yes.